Skal vi sige hej til her kanin? Det er så flot, skat. Det er så flot. Nu er der bare problemer, fordi din hånd, den ene hånd, den er under kroppen, og den kan du ikke få ud. Ja, hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Så brokker vi os lidt. Ja. Se der her kanin. Og stå Marie høn. Og du vil gerne kravle, ja du vil. Ja. Og du vil gerne kravle. Du er så dygtig, skat. Du er så dygtig. Ja. Du er så dygtig. Skal du ikke snart have den arm fri? Skal jeg hjælpe lidt? Og den er jo stort set fri. Se, den er bare lige her.